Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil give jer nogle gode fif til, hvordan I kan forlænge levetiden på noget af jeres yndlingstøj. Jeg har for eksempel sådan et par jeans, de er gode, gamle og slidte, men der kan også godt lige anes her, at de er ved at være helt tyndslidte. Så er der mulighed for at sætte et nyt stykke stof på bagsiden, og det kan man gøre ved at bruge de her bomuldsstrygelapper. Og de findes i rigtig mange farver, og det er simpelthen sådan et tyndt stykke bomuldslærred med en kraftig lim på bagsiden. Og det vil jeg nu stryge på bagsiden af bukserne her. Så jeg tager lige og vender vrangen ud af buksen. Og så har jeg klippet, lige har det glattet godt ud her, en lap. Og jeg klipper med afrundede hjørner, så det ikke sådan ligesom kan nuller af her i spidserne. Herhen over placerer jeg et strygestykke, det er som et viskestykke. Og det gør jeg for at beskytte det tøj, jeg stryger på. Selve lappen her kan sagtens tåle varme, men det er jo lidt forskellige stoftyper, man stryger på. Og for at beskytte det, så har jeg strygestykket henover. Så har jeg indstillet strygejernet på tre prikker, som er ved bomuld og hør. Og så holder jeg strygeren godt på, og et hårdt tryk. Jeg trykker godt ned på strygejernet. Og det er cirka 20-25 sekunder, jeg holder her med et fast tryk. Det er faktisk tiden og trykket, der er vigtigst. Sådan her. Og så kigger vi lige ind, og så sidder lappen rigtig godt fast her på. Man kan give en ekstra strygning ude for retsiden. Og nu sidder lappen herinde under, og hvis det er sådan helt hul, der hvor man skal lappe, jamen så er det igen en god idé lige at lægge strygestykket over, så ikke man får lim op på strygejernet. Så samme procedure for retsiden. Et hårdt tryk og cirka 20 sekunder, så bliver den sat ekstra godt på. Cirka 24 timer skal man lade tingene hærde, inden man begynder at vaske. Og man vasker med almindelig vaskeanvisning, hvad der står i ens tøj. Så nu har jeg fået en fin lap på her. Jeg har simpelthen fået forstærket mit stof med et nyt stykke her på bagsiden. Hvis det havde været elastisk stof, noget der kunne give sig, så ville det være nødvendigt at gå ind og lave nogle syninger for at få tingene til at arbejde sammen, når tingene giver sig. Men i det her faste stof, der har man altså en god og effektiv lapning. Så bomuldsstrygelapperne her, og de findes i utrolig mange farver. Stykket måler 8,5 x 25 cm og kan bruges på stof, der kan tåle 2-3 prikker på strygejernet. Så en rigtig god måde at forlænge dit yndlingstøj på. Rigtig god fornøjelse.